I dag er vi kommet til Stockholm, og vi, hvad fanden, altså hvor er vi henne? Jamen vi er jo faktisk midt i et boligkvarter. Man kan sammenligne det med Østerbro. Ja. Det er en lidt finere del af Stockholm, vi er i nu her. Ja. Midt i det her boligkvarter, der ligger den her fantastiske restaurant Persona. Ja. Og jeg har glædet mig helt vildt til at vise jer det her. Man kan jo bare sige, det er en stor lejlighed med et køkken i midten og bare dejlig mad. For the first bite, you have a take on a Swedish classic, which is a toast Pelle Jansson. So it was a toast that was made for opera singer. Traditionally, it's like a beef carpaccio on the toast with egg yolk and löjrom, the Swedish caviar. So we serve it on a crustade with dairy cow tartar, smoked egg yolk and löjrom on top. So that's one biter. Så lad os smage på det. Skål! Skål! Mm. Er du stærk her? Okay, lækkert. Jeg er lige på, på mig, men du får også alle de der røde smage. Du får det der meget sødme for løgrummen og ja, det er virkelig lækker bid, synes jeg. Cremet, meget intens. Men man skal være til fisk. Det skal man. Meget intens. Og så de der friske urter. Ja. Det er lækkert. Og flot. Virkelig flot. So for the next one, you have a bit more of a southern inspired. So you have tartelette, which is with a ranch dressing inside, on the top a corn soufflé, and it's topped up with Cajun spice. You have a little bit of this southern US flavor. You can have a cold ranch dressing in the tartelette, and then a hot soufflé on top. Til gengæld, jeg elsker små bidder. Inden jeg havde prøvet at spise på fine dining, så ville jeg tænke, hold kæft, hvor er det latterligt. Nu er det noget af det, jeg elsker mest. En lille bid af hele verden i munden, og så videre til næste bid. Jamen det er jo lige præcis det, og det er også det, det handler om, vi har snakket om et par gange nu efterhånden, at det er det der med, at når du kommer de her steder, og du får så mange serveringer, bare en lille en, bare eksploderer videre. Ja, det er virkelig frækt. Skål. Frækt, når det er varm og kold på samme tid. Det er sådan lidt overrasket over, varm og kold. Og så en lakridsnote af et eller andet, der også kom ind der. Lækkert. Helt vildt. Og så kommer den der spicehed. Ja, men ikke, den er ikke sådan, men den er lige, den kilder lidt i halsen. And then for the next bite, it's quite French inspired. So you have a choux, which is a classic French pastry, fill in with black winter truffle from Périgord, topped with tête de moine, cheese, pretty much of a Swiss cheese where you shave the top to give this beautiful flower look, and a few drop of Montbazillac. Er virkelig flot, hva'? Virkelig, virkelig flot, og det er ikke nogen hemmelighed. Jeg har været her før. Du har også været her før. Men det her, det er jo en af mine favoritter. En schweizisk ost, trøffel, og så den her søde vin fra Frankrig. Lige præcis. Ja, tak. Skål. Skål. Det er som at få en virkelig intens ost, og så det her helt fine, sådan, det er næsten som en ost med syltetøj på. Altså fordi du får den der søde vin. Og så kommer det der meget afrundet, cremet trøffel. Nærmest foie gras-lignende eksplosion i munden, uden at være foie gras. Enig. Men den her eksplosion af umami, der bare kommer og løser ud. Enig. En lille syltetøjs ostebid på steroider. Altså virkelig lækkert. Virkelig godt. And the next one, so this is a little bit to take on Swedish midsummer. So now you're into this dark weather and we'll bring you back a little bit of this summer feeling. Midsummer in Sweden, you obviously dance and drink like you do in the Nordics, but you also eat potato and matjessill, which is the spice. So we serve it here with a pomme dauphine, which is a French classic. We fill it with matjessill on the top and garnish it with dill and truffle seaweed. So it's a wine biter, and then you have these flowers on the bottom that remind you this Swedish tradition when you, before going to bed, you put 7 flowers under your pillow to dream about your loved one. Altså for det første er virkelig en flot. Altså. Virkelig flot, og hvis man kunne dufte igennem kameraet, du får altså virkelig en duft uden lige. Og en lille sjov, der sådan røg op i hovedet på mig, det var sådan en kylling nuggets duft, du fik. Men det er jo det der varme brød, altså du får. Ja. Det kan jeg godt følge dig af. Ja. Det kan jeg godt følge dig af. Præsentationen også af stedet, det siger jo også lidt, at de går lidt den skæve vej. Ja, 100. Og går deres egen vej. Altså nu sidder vi her og snakker i en sofa, får alle snacksene. Bag i os, der kører hård rap. Ja. Lige før var der M&M på højtalerne. Ja, præcis. Og det er jo, de gør deres ting på deres helt egen måde, ikke? Og meget unikt. Det er virkelig som at komme ind i en stue hos en virkelig hip kammerat, eller du ved, der har styr på det. Alle stolene er nærmest forskellige. Du ved, der er små, sjove detaljer rundt omkring over det hele, og så får man bare mad, som er sindssygt lækkert. Og det er jo det, ikke? Og hvis man også kigger, folk er jo meget afslappende, og de er meget afdæmpende. Og
Så man kommer hjem til Jonathan og til Louis. Ja, ja. Det gør du. Og hygger bare. Ja, det er præcis. Og får god mad. Og får vanvittigt god mad. Så lad os smage, hvad det kan. Det var ny. Ja, ja. Der er sådan lidt ketchup. Mm. Ja. Mm. Alt der med fisk, så kigger jeg lige over. Kan du overskue det? Det var sild. Men jeg kan godt lide det. Men det er en sjov blanding, at det er meget den her svenske-franske fusion på en eller anden måde, der hele tiden leger med hinanden. Det er virkelig lækkert. Også det, som han også har snakket om, jo. Han er jo fransk oprindelse og har været i Paris i rigtig mange år. Ja. Og kommer hertil, ikke? Og så det er jo en skifte, og han tager jo selvfølgelig sine rødder og sin baggrund med sig. Jeg kan godt lide, at man kommer til Sverige, og de holder fast i rødderne. Ja. Det kan jeg faktisk godt lide. Men hiver det op på et niveau, som er hissigt, ikke? Lige præcis. For the next bite, it's macaron, classic French again, with foie gras and cloudberry. So you have most of the French and the Swedish influences. Altså, nu er vi kommet ud der igen, hvor at det er bare lækkert, ikke? Jamen, er det slik med kaviar på, eller hvad er vi ude i? Ja, det er det. Macaroons med kaviar, altså det går vi hen i det der sødme med det saltede igen. Ligesom det vi snakker om med is med kaviar. Ja, vaniljeis og kaviar spiller. Det her er en af mine yndlingskager, sådan her. Og jeg spiser ikke flødeskumskager, det kan godt være, jeg ligner det, men jeg spiser ikke flødeskumskager eller noget som helst andet. Nej. Men sådan noget her, det er bare lækkert. Det er også spændende, at vi er på tredje sådan forret eller bite, eller hvad man kalder det, og vi kører sødt. Og det er sødt. Ja. Midt i det hele, det er sjovt. Ja. Se om det smager. Godt. Portioneret. Den er god, mand. Ej, hvor er det lækkert. Altså, hvordan det salte kaviar er med til bare at styrke hele oplevelsen, er bare så lækkert. Det er jo også det, man siger, når man får i køkkenet. Når du trækker salten ind i det søde køkken, så hæver du jo smagsnuancerne i det søde køkken. Ligesom du kan også hive det sukkeren med ind i det saltede køkken. Ligesom når du laver en gourmetsaltning på en bøf, så hælder du også salt og sukker ind over for at fremhæve. Hvorfor gør man det, siger du? Altså, det søde, hvad er det med til? Ja, men nu skal du tænke på det. Nu er 7 år siden, jeg startede køkkenet, så nu skal du ikke komme derud. Så vidt jeg husker, så er det, at man fremhæver proteinerne i kødet, og så smagen. Og så når du steger den, så får du den her store, skarpe stegeoverflade. Så det er jo luft, det er sukker og det er vand. Så hedder en Maillard-reaktion. Okay, nu begynder den, ikke? Nu briller du alligevel lidt. Nu begynder den at tænke lidt, ikke? Okay. Jeg kan huske lidt. Ja, okay. Ja. Og det er det, man kalder, når man får Maillard-reaktion på bøffen på så kan man gøre det med sin egen derhjemme, hisse den op, salt og sukker på? Når du har en bøf, tag den ud en halv time, 20 minutter før, så den får samme stuetemperatur. Ja. Salt, sukker, peber. Jeg gør det kun på en side, nogle gør det på begge sider, men det er fordi, jeg kan godt lide, at den får sindssygt sprød skorpe på den ene side, og ikke så meget på den anden side, for ellers så bliver det meget sådan tvebak-agtigt. Ja, okay. Ja. Spændende. Ja. Hi, I'm Luis Esperes. And I'm Jonathan Nyström. And we are the founders of the restaurant that we're sitting in right now, Restaurant Persona. Been a little bit over 2 years since we opened. We met 7 years ago now at Franciane. Jonathan, we worked together quite closely for a bit less than 2 years. Where we're sitting here was nothing before, and I think we built it both in the idea of mixing industry through the art in the room and through our vision and what we like. We are considered or classified as like a fine dining restaurant. But the idea is to bring as well that there is always something quite recognizable. There is always like something that really you can relate to from your memory. And obviously, but we also work with a la carte concept, which is so you will pick your wine, you will pick few products from the fridge, and then we will cook it à la minute to match with the flavor of your wine. It's a logistic challenge, but it allows as well people to be able to come back frequently. No matter what you want to do, if you just want to drink a coffee or grab a beer before we open even, we will always greet you with open arms and welcome that. So now we start up the menu part, right? So first dish on the menu, start with something quite fresh. We're working a little bit with this idea, you know, when you're at home and your mother makes this like a bit like Greek tomato salad. She puts tomato, cucumber, basil, and then you get this juice at the end that gets this like, that's the best of your tomato salad, so to say. So we take that concept, so we make like a Greek salad almost with tagliash olive and feta and tomato, cucumber. We take out that juice, make a vinaigrette that's going to come and season langoustine tartare from the west coast of Sweden, topped with beautiful Osietra caviar from Antonius, and that will be served on the side with a small crisp which is filled with tarama salata. Those are Greek influence, which is like more or less like a spread.
for the dish. Tog de bestikket ud fra bordet, eller hvad? Ja, altså det er jo, hver eneste bord har deres egen servicebestik i bordet. Så når du gør sådan her, så har de hele settingen til hver bord. Og det er genialt. Så vi er 2 personer, så er der setting til 2 her. Derover der er der til 4. Herover så kører den bare derudad. Okay, det er en fed detalje. Det er vanvittigt. Det er blæret. Ja, men altså, ikke? Første ret. Første rigtig ret. Første rigtig ret, ikke? Ja, nu er vi været inde og få snacks. Nu er vi skiftet location. Ja. Vi er røget ind med bordene. Stadig fed musik på højtalerne. Ja, det er sindssygt. Det er virkelig den der urban vibe, de kører her. Lige præcis. Der skal ikke være en regel for, hvordan man skal køre en restaurant. De fleste mennesker vil tænke Michelin-restaurant. Det er nok pæne hvide due, det er jakkesæt, det er hygge. Præcis, ja. Det er nok ikke, du ved, artsy ting og hiphop-musik, men det er det her. Det er det præcis her, ja. Det er fedt. Og så her er god mad. Og så god mad, ikke? Lad os smage på det. Er det en bid? Det må du selv om, ja. Meget mild, meget blid. Du får de der aromater fra urterne, lidt olie. Det var den helt cremet. Det er salt for kaviar. Kaviaren hjælper godt. Så prøv den her. Skål på. Frisk, ikke? En fed lille ting at have ved siden af. Det er den her meget bløde. Den er intens, hvor den anden er meget mild. For the next one, we move on with something quite wintery. So working with the vichyssoise, which is French leek soup, basically leek and potato soup. We make it with a little bit of a twist. We make a base of a dashi to make that leek soup. It's served with Norwegian scallops, which are hand-picked. We attach to the scallops some white kombu seaweed, which get deep fried into it. So you get this like almost like potato crisp feeling, and it's finished with black winter truffle pesto on the top. Det sjove her er jo, ikke? Det er sådan afslappet, men serviceniveauet er der bare. Det er jo ikke sådan, du ved, vi kommer ind og de sløsede eller noget. Den sidder der bare i skabet. Jeg føler lidt, at det er på sådan en, det er nogle unge drenge, der har tænkt, vi er trætte af det kedelige. Vi laver noget frisk men vi holder serviceniveauet tårnhøjt. Jamen det er, tror jeg, du har fuldstændig antaget rigtigt. Altså det er jo, de har jo taget Michelin-niveauet, altså vibe, og bare tyndt op på hovedet og sagt, hør, det her, det er sådan, vi vil gøre det. Men servicen, den spiller bare. Mennesker, gang du rejser, der er ny serviet. Ja. Jeg tror aldrig nogensinde, jeg har fået skiftet min serviet så mange gange, som jeg har gjort det her. Right. Og det er sådan den urban med, at du påpegede før. Altså, de har fået specielt designet ringe, som alle sammen har på. Og det er sådan, det er jo ikke sort jakkesæt med hvid skjorte. Det er chill og lidt store trompetbukse-viben, du ved, og en lidt smart sko og sådan noget der. Og så er det bare god mad. Og lige præcis de bestik, som I har filmet tidligere, er den samme designer, der har lavet, der har lavet ringene også. Okay. Får du bare mad på højt niveau, ikke? Og her så får du norske kammuslinger, som også er noget af på min favoritliste, ikke? Og så selvfølgelig en lille drøs vintertrøffel fra, nu ved jeg tilfældigvis, Dejos Trøfler, også fra København. Så ja. Der bliver hygget om det. Der bliver hygget om det. Jeg smager på det. Ja. Gaffel og ske igen, ikke? Da jeg stod i køkkenet, og jeg sagde, at jeg skal ud og stå og kokke, jeg skal have min egen restaurant, så havde jeg faktisk en drøm om, at min restaurant skulle faktisk hedde restaurant Den Gyldne Ske. Nå. Og min far har faktisk taget patent på det ord, så det... Er det rigtigt? Ja. Lad os komme i det. Skål. Det er også lækkert det her. Det kan godt lide, de leger med søde, fine smage og intense knald på smage. Det er virkelig, der er knald på den her. En lille smule røg, afdæmpet røg. So for the next one, okay, so that maybe everybody won't like the explanation, but that's basically a little bit the idea of like French carbonara, so which is a bit of a hard things to say, right? So the squid then serves as a pasta for the dish. And then we serve it with a sauce. It's a butter sauce, beurre blanc, which is flavored with vin jaune, see that you're wine from France, and Comté. Finally, we top it up with the alba truffle. Altså virkelig, hvis du dufter, ikke? Virkelig intenst. Det er jo, hvide trøfler er meget, meget intens. Ja, nå, så er det spændende. Hvad gør vi her? Der er du sej, ved jeg. Squid, ikke? Det er jo blæksprut, ikke? Ja. Det er jo heller ikke noget, som jeg altid lige har været ligeglad for, men jeg er begyndt at lære det også. Det er virkelig lækkert. Ja, det er virkelig lækkert. Du har den er helt cremet, som han sagde, carbonara, fornemmelse. Så er det bare lige byttet pastaen ud med blæksprut, ikke? Det er frækt tænkt, ikke? Ja, det er det. At lave blæksprutte carbonara med hvide trøfler. Hold op, vi hygger. And then we are having the crab. The crab is served in its own shell.
So we have the shell of the crab. We pick out all the meats. We do broth from all of the outside parts from the crab. And into that crab shell, we're going to put back the meat. We're going to put back some round rice, koshike rice, with a Japanese style of rice. Sofrito, which is this Spanish base from like a paella. Put the broth in, cover it with the puff pastry. And then basically when you start and you sit down at your table, we'll put it to bake. So then the rice will suck up all of the liquid, cook at the same time. And then when you open it, you get that feeling of like almost like a paella thing a little bit. So we serve that together with morels now, and sabayon, which is made from sap mushroom. Igen skal man altså også bare nyde præsentationen, ikke? Det skal man nemlig. Altså fra specielt designet glas til en krabbe, som er bagt i skallen. Altså der er ikke noget, der ikke er tænkt over. En lille ridderske. Præcis, til specielt designet skeer. Jeg ved godt, at folk sidder og tænker, er der galt? Det er jo ligegyldigt. Jeg skal bare bruge kniv og gaffel, og jeg skal være mæt. Det er jo en anden oplevelse. Men det er helheden. Det er en oplevelse. Det er parken, det er helheden, det er atmosfæren. Ja, det er pakke. Ja. Og enten så elsker man det, eller så synes man det er for meget. Ja. Jeg elsker det. Det gør jeg også. Lad os smage på det. Vil du presse? Du vil ikke presse den her? Nej, jeg er glad. Ja, det er vanvittigt lækkert. Er det morgler dernede i også, eller hvad er det? Det her det er sort trompethat, og heroppe har vi Karl Johan støv. For du får den er meget svampet. Jamen den er sådan, igen er vi lidt i noget, måske noget røget, eller sådan, der er meget intens og lækker på den gode måde. Præsentation, ikke? Ja. Så brækker du lige her. Men det der med, at man kan også sidde og hygge om det og bruge dine fingre og sanse med fingrene, ikke? Ligesom man gør, når man er lille med små børn, ikke? Jo. Det kan jeg godt lide. Ja. We continue with sweet bread, which we serve in the idea of a schnitzel, more or less. We serve it crispy, serve it with a sauce which is flavored with salted lemon, parsley butter, so you get this like lemon, parsley, crispy sweet bread, serve with some cabbage. And then on the side of that, to stay a little bit within the theme, we serve a pretzel bread. That will be to share with the dish. Det er jo også vanvittigt, ikke? Spændende. En frityrstegt pretzel. Om en tallerken. Spændende. Lad os prøve. God bristel. Ja, den er dyb, den sovs her, ikke? Er lækkert? Det er jo ikke det. Har det. Vi skal døbe her. For your last savory dish, Angus beef from the northern parts of Spain, from Galicia, that we grill on a charcoal grill. We serve it with a little bit of like a sweet and sour dressing, together with like a Nordic chimichurri. So make like a little bit of this fresh herbal chimichurri style, and we add to it fermented gooseberry. Ræk med det sennepskorn der. So now it's been quite of a long menu, so we want to serve something a little bit fresher. So we're working a little bit with like a seasonal pre-dessert. So right now we're working with green melon sorbet, which is served with green chartreuse and finger lime. And we'll serve to that basically a pesto that we're making in front of you. So you get this like fresh and herbal finish of your savory menu. And then we will offer you, we see different type of chartreuse to go with it, which is probably the best way to digest and finish your meal, more or less. Okay, så is med pesto? Ja, det kan man godt kalde det. Det er jo en form af pesto. Det er jo samme metode, du gør det på. Altså olie. Der var også lidt basilikum, men der var til gengæld også citronmelisse, mynte, alle mulige andre friske citrusnoter, og så den her pullemelon i bunden, ikke? Og så er der finger lime, så den der japanske citrusfrugt, og så is, og så pesto på top. Spændende. Lad os hoppe ind. Meget frisk, meget syrlig. Det er lækkert. Den er god? Ja. Hvorfor syrlig? Nej. For the dessert, so having a little bit of like a banana pecan pie inspired, so to say. We're having like a banana, almost like a shamushi or like a custard in the bottom. Marinated banana, black tea mousse, finished with chai latte and an ice cream which is made from muscovado sugar, banana and foie gras. Banandessert? Banandessert med en is på foie gras. Ja, det lyder spændende. Det lyder meget spændende. Jeg har ikke prøvet det før. Lad os prøve det.
Men det smager godt. Det smager vanvittigt. Det fungerer. Mange forskellige smage. Ja, man kommer virkelig rundt, men det er lækkert. Og man kommer helt ned i bunden her. Men det er en dyb dessert, ikke? Og tongonøden der, og ja, smager bare godt. Ja, men der er den der helt søde banan i bunden, og så er den sådan helt intens, den is der egentlig. Det er vildt lækkert. Vildt lækkert. And then the sweets, the like miniatis. So for the last 3 bites, a little bit of like a French fika. So having cannelé, classic French from Bordeaux. You're having lemon pie, like tarte citron, with sunflower seeds, caramel on the bottom, and then cardamom croissant. Served to that you can share. Skal vi skære for? Det er jo slutresultatet. Vi er der jo. Vi er der. Wow. Der er overhovedet ikke til kardemomme croissant, men den her er sindssyg. Smager virkelig godt. Kardemommesnor. Ja. Jeg synes, det er tørt og kedeligt. Det her er virkelig cremet, fedtet og sprødt og lækkert. Og tungt. Det kan jeg godt lide. Endnu en hapser. Vi kører. Spændende anderledes. Den overraskede mig meget. Meget citrusnoter. Altså det var næsten som om jeg fik som om, at det var ikke fisket, men det var næsten som om vi krammede over i noget fisket, og så kom jeg tilbage i noget sødt. Det var spændende. Er det rigtigt? Nej. Der er ikke med. Der var du ikke med? Nej. Sandt det? Vi kører den sidste her. Ja. Du proster. Ja. Det er også voldsomt. Det er jo også det, der er med det her. Når man når sidst på aftenen, så er man jo mættet. Oplevelser, smagsoplevelser, maven er færdig. Man er ikke som om, havde vi to taget på bones og høvlet os i stykker. Det er ikke den der mæthedsfornemmelse. Man er bare træt af, wow, hvor der skete. Nej, det var ikke de der fedtsved på panden eller noget. Men du er bare mættet på indtryk. Du bliver også træt. Ja. Altså, fordi lige så fantastisk det er her at spise, så kan man ikke gøre det hver dag. Nej, det kan man ikke. Du kan hver dag, men os andre, vi kan ikke, vel? Smag på det. Så er vi færdige. Det er vi. Det er jo altid lidt hårdt at komme ud lige efter, fordi det er fedt og voldsomt, og man er mættet. Men jeg vil sige, at komme ind et sted, som har taget og bygget en lejlighed om til en oplevelse, jeg i hvert fald ikke har prøvet før. Det var fandme fedt. Det er en rigtig, rigtig god oplevelse, og jeg kan kun anbefale, at man, hvis man er i Stockholm, klart. Altså, man skal, men det er virkelig fedt. Det skal man prøve. Hvis man er ung og frisk, og du ved, godt kan lide god mad, så synes jeg, at det her, det er stedet for dig. Det er hipt, det er frist, det kan noget. Og i morgen? Ejder. 2 stjerner Michelin. Så det bliver noget helt andet. Ja. Altså, vi er stadig i højt i Michelin-niveauet, men der snakker vi bokse, firkantet. Ja. Det er mere klassisk, ikke? Meget klassisk, ja. Ja, tak. Fedt, det glæder mig til. Det er jo den nye, jeg har fundet ud af. Ja, men du skal må jeg prøve med noget? Kom bare. Når du tager den ud, ikke? Velkommen til Kevins Masterclass. Ja, tak. Manden bag Casper Drømme. Take it. Når du tager madbilleder, ikke? Du tager du meget opfra. Når du tager opfra, så bliver den helt flad. Når du kører den ned langs, kan du se, så hæver den så. Ja, tak. Trykker du lige på portræt. Ja, tak. Så forstørrer den så lige. Tager du lige den derfra. Bum. Så rykker den så ud. Wow. Og så trykker du den hen. Så kan du se, så fokuserer den. Og så kører du lyset op. Så går du lige hurtigt ind her.